Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Primigy. Her er fat i en super smart pigestøvle, lavet til de store skolepiger. Den er lavet helt enkelt i looket, med glat skin her foran, og med rustskin bagpå, og så har den lige de her regulerbare velcro-remme, så man lige kan stramme lidt mere, hvis man er lidt smalt op ad benet. Ellers så er der lynlås på indersiden her, der er lukket herop til, så der ikke kommer sne ind bag ved lynlåsen. Isoleret herfra og ned, så den er dejlig varm. Og så har den de her lækre, bløde plateausåler, der er meget lette, fleksible og stødabsorberende. Støvlen her er også med Gore-Tex-membran, så den er 100% vandtæt. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.